Jeg skulle have en omgang af en bambuspind, og det var faktisk overraskende behageligt. Som man siger. Sæt i gang! Og så er der Sandy, han kom hen i koncentrese, fordi at han løb som sådan en høne. Jeg var bange for at røre i jord, altså hold kæft, det så sjovt ud. I Counter-Strike. Det var det! Stiv som et bræt. Det ser hyle morsomt ud. Præcis, Søren, det var det samme jo. Stop! Spørgsmålet er om scene 2, om vi skal gå ud af røgen og vise, vi et hold, eller vi går ind i røgen, og så bliver hver enkelt præsenteret derfra på scene 3. Det er ikke bedst, vi slutter af, hvor vi går samlet ud. Går ind i røgen. Men det, hvor vi så har noget røg, og vi går enkeltvis ud af røgen. Så kom ind. Går ind i røgen. Kom ud af røgen. Vi skal også gå ind i røgen. Vi har en mindre diskussion over bordet med, om vi skal ind i røgen eller ud af røgen. Ud af røgen. Går vi ind i røgen. Ind i det ukendte. Ind i røgen. Hold nu. Aller sidste scene. Går vi ud af røgen? Ud af røgen. Ud af røgen. Går ind i røgen og forsvinder. Ind i røgen. Ind i røgen. Den her verden, vi ikke kender. Et sekund ind i røgen. Fuck det der ud af en af den røg der. Det er synd. Ej, men... Går ind i røgen og forsvinder. Encourage. Encourage. Den fandt effektivt enkle punkter, både på læg og ryg. Men en fantastisk følelse. De her tykke pinde, de ruller hen ad kroppen. Man kan virkelig mærke, hvordan de tager fat i mjoseren. Og få bambusmassage, det er faktisk rigtig, rigtig fedt. Tak for det, små fisk. Altså, Batman. Ej, hvor er I smukke herinde, hva'? I har... Ej, jeg synes, det er hyggeligt sammen med coach Jan og bare nyde det derinde og få et godt grin. Det er en vigtig kamp, og det er vigtigt at vinde. Vi skal i hvert fald vise coachen, at det hold har været igennem det sidste lange stykke tid, har givet mening, og at vi kan vise det på banen. Godt team, vi begynder nu. Så starter kampen. Er I klar? Ja. Sæt i gang. Er I med? Ja. Ja. Godt det der. Lækkert det der, wingman. Yes. Hvordan? Sådan. Var I gode? Med ud. Kom med ud. Sådan. En mere. Godt, Tina. Er nogen, der har set det sidste? Hvor er den sidste? Ja, bagfra. En bagfra. Ja, sådan der. Sådan, kom nu her. Kom nu, når vi falder i gang. Kom så. Godt team. Så nakkede vi dem. Vi vinder en runde. Jamen, vi kan ikke advare nogen om noget som helst. De kan ikke køre hinanden. Nej, det er vildt dårligt. De sidder og lytter. Ah, for fuck's sake. Jeg bliver lidt opkogt indvendig. Kampen ender 16-1. Ej, det var sat med for ringen, mand. Negativ og irriteret. Let's go!